Jo, jeg er tilbage med endnu en af de her kommentarspores fiduser. Denne gang fra de østrigske mesterskaber i Enduro. Jeg er lidt spændt på, hvor godt en lille dansker kan placere sig til de østrigske mesterskaber. Ja, det var tørt heldigvis. Det er jeg glad for. Jeg kan ikke lide, når det er vådt. Jeg kan bedre lide, når det er tørt, men det var ret drifty. Jeg valgte ikke at filme de første tre stages, eller så glemte jeg det. Men i hvert fald her er de tre sidste stages, som I kan følge med på. Bær over med, hvis jeg ikke sprinter igennem, fordi at vi har altså allerede kørt 1800 højdemeter opad på cykel. Hele dagen er 55 km og 1800 højdemeter uden lift. Så bare ren cykel. Så det var en hård dag, og vi kan altså allerede mærke det, fordi vi har kørt de her 1800 højdemeter. Resten af stagesene, der triller man ligesom bare sådan ned til. Men vi starter hårdt ud på stage 4. Bum. High speed her fra starten af. Og fint lille chikane der op omkring. De har været ret gode til at lave de her chikaner faktisk, så vi skal op forbi. Der er ret high speed straight her nedad. Hvor man så skal få bremsen ned og op til venstre der og få en fin linje ned af det her dejlige off-camper med en kæmpe kompression der. Bakken her er altså ret stejl, og man sådan traverserer henover til hele løbet. Det hele taget var der super, super meget off-camper. Helt vildt, og det var super tørt, så det hele var sådan ret sådan blown out. Kommet et kæmpe stort hul hernede også. Kommer ned på en lille grusvej. Det her, det er ikke et super, super langt stage. Det er faktisk ret kort. Der skal bare sprintes igennem. Jeg sprinter lidt igen, når jeg kommer hen, og jeg er sådan lidt, hey, hvad fanden, hvor er jeg? Sådan, åh, okay, jo, nu kan jeg huske det. Jeg glemte lige, hvordan det lige var. Men der skal sprintes igennem hen her. Rundt et sving. Vi kommer ind i den sidste sektion her, som er sådan ret akavet. En hel masse store stubbe, og sådan meget op og ned, op og ned, op og ned. Hvor man ligesom skal have flowet på. Så jeg kom lige på den forkerte side af den her stup der. Ikke helt optimalt, men man får til gengæld det der off-camper-sving ret godt. Og får den trykket op herunder, og så hen, og så er de dobbelt op på der. Ret sådan akavet hernede, og sådan ret meget mere at holde fart på. Og lige sidste sprint mod finish, ret kort stage, og som gik ok, 6. plads, ret glad ved det egentlig, det var sgu meget fint. Direkte ind i stage 5. Stage 5, som er et af mine yndlingsstages, ret sjovt at køre, lidt sværere at køre løb på, tror jeg. Ret high speed heroppe i toppen, som I kan se, med en hel masse løs sten, og det er egentlig historien hele vejen ned ad det her stage. Der er en masse store løse sten her, og man skal virkelig bare have fart på, man skal commit til det, altså. Kom ind i en ret fed sving her, faktisk. Får lidt straight line der, ned igennem, bum. Og selvom det er meget løs, så holder det da ret godt. Der skal man lige være skarp og læse sporet, især i det der højre sving, der var deroppe. Kommer ned i noget loam her, som er sådan ret et par store huller, svært at holde fart igennem. Her, ned i venstre linje her, virkelig vigtigt, fordi så kommer man ned i det her sving, holder fart op på det her lange tredje stykke heroppe. Det var fedt nok, fordi jeg tror, vi nåede at træne det her stage 2 gange, eller 3 gange faktisk, så man kan virkelig, virkelig huske det, eller jeg kan virkelig, virkelig huske det. Så jeg virkelig ved, hvor jeg skal køre hen, hvilket er ret fedt faktisk. I stedet for det der, når man kun kører det 1 gang, så er man sådan lidt i tvivl om, hvad der lige kommer op. Men jeg kan sådan huske det meste her. Og kom med op der. Nogle fede, sådan friske loam-sektioner faktisk. Rigtig, rigtig cool, at de har inkorporeret det i et løb i Østrig. De er altså meget krakitiske med sådan noget der. Altså, det er ikke særlig tit, man får lov til sådan noget der. Og cut noget helt fresh. Det er for det meste bare østerske løb. Det er bare i bikeparks. Så det her, det er fedt, at man ligesom får lov at lave noget nyt ud på en lille asfaltvej her. Videre. Lidt tricky sektion her, hvor man lige skal
snige sig ind mellem de her træer. Stort drop nedover, og sådan igen over en sten og ned. Og så forkottede det her sving op. Jeg åbner det ikke helt nok op. Jeg kunne åbne det mere op. Jeg får noget fart ind i her. Og en lille straight line, og så skal man altså bare holde den til højre. Og det er ret glat der. Og så fandt mig en, der hedder Kevin, en ret god linje herop. Bum, op i græsset, straight line ned igennem. Videre, og straight line lidt mere. Ret fransk, men inden for tapen. Videre, næste sektion her. Jeg synes, det var et super, super fedt spor, det her. Og nu fik jeg lige de to kigelinjer der op i græsset her. Jeg ved, at her længere nede kommer der en til virkelig kigelinje, som jeg bare skal næle. Men vi har en hel masse off-camera her. Ret dyb loam faktisk. Altså helt frisk, og det er super, super fedt. Altså virkelig positivt overrasket over de her spor. Og der er det lidt svært at finde vej, for der er nogen, der har kørt igennem mine strømme. Men jeg fik alligevel den rigtige vej og kommer ind i den her. Lidt mere high speed, lidt mere åbne sektion, men en hel masse store sten, som man bare kan glide på. Og det gælder bare om at straight line her og holde fart på. Jeg får den lige op over der også. Får den videre. Og her om et par sving kommer der en meget, meget, meget vigtig linje. Nemlig her, hvor jeg holder den op over der. Og så ind til højre her. Man kunne have straight line den op til venstre. Hvilket er lidt ærgerligt, at jeg missede. Men jeg fik railet der sving dernede. Det var meget fedt. Sektion. Der er virkelig nogle store sten her. Jeg bliver ved med at doble ud i nogle af de her sten der. Og hver gang jeg sådan sætter af, er jeg bare sådan, oh shit. Tight sektion her. Ret svær sektion faktisk. Man kan let komme for hurtigt ind i den. Men jeg synes egentlig, det gik meget fint. Et af de længere stages, der var til det her løb, vil jeg sige. Og lige ned. Mega loose sving her. Kommer videre, og så står der finish her, men de har forlænget det, sådan at vi faktisk skulle hele vejen derned til. Igen, en 6. plads, så holder det ret consistent i grunden. Og det gjorde jeg egentlig over hele dagen der. Min dårligste resultat var en 7. plads, tror jeg. Og så ellers så holdt jeg det 5-5, og så har vi lige kørt 6-6. Og så har vi en lille transfer, og så kommer vi ind i det sidste stage for dagen. Det her, det er stage 6. Stage 6 deler top og bund med stage 3, som vi har kørt tidligere på dagen. Det vil sige, at midtersektionen, der er anderledes. Stage 3, den har været high speed sving der. Jeg fik det var virkelig, virkelig glad for det her sving faktisk, for jeg fik virkelig åbnet op og virkelig holdt fart på, fordi første gang vi kørte den her top sektion, der havde jeg ikke særlig meget fart på. Så jeg er virkelig glad for at få fart herind igennem. Men stage 3 længere nede var sådan mere åben, mere high speed, men stage 6 er lidt mere sådan ticky og tight, virkelig, virkelig drifty. Jeg var super glad for min top sektion her. Og holdt god fart på, synes jeg. Og det her sving ret løst. Jeg tror altid lidt for meget fart af, når jeg kommer ind til det. Min lille traverssektion her. Og kommer videre. Bum, og så kører vi ned til venstre her. Virkelig, virkelig løst. Og man skulle have det der højre sving, og så ned i venstre sving. Og så op her, og så dykke ned i. Virkelig, virkelig svært. Får en straight line derinde i. Nej, og det, som I kan se, det er svært at læse det herinde. Både terrænet, men også sådan tapen og sådan noget. Og det er virkelig, virkelig drifty. Jeg tager hele tiden sådan en fod ud, og så har jeg svært ved sådan at klikke i igen. Og der igen en fod, fordi det er så. Og så anden fod, og så prøv at klikke i til den her sektion her. Og så lige venstre fod, fordi man skal drift op over den der. Og så ned, og så højre fod, fordi man skal igennem den her. Og så prøve at klikke i igen til den her travers. Altså virkelig, virkelig. Jeg tror, hvis man har fladepedaler på, havde det nok været en fordel med noget af det her. Det var virkelig, virkelig drifty. Og der sker ret meget hele tiden her. Jeg synes, det er meget intenst. Ikke nogen super lange stages. Altså bare
bare fyr på. Her fletter vi ind igen. Jeg kommer ned over et par sten der, og det gælder bare om at holde fart her, fordi så har vi en hopbakke her. Heldigvis så får jeg lige stillet mig op, sprintet lidt. Jeg tager faktisk dropperen op, men jeg ender med slet ikke at sidde ned. Jeg sprinter helt vejen af. Det var jeg faktisk ret glad for. Jeg tager den høje linje her og krydser ned over her. Wrap rundt. Mister lidt fart i det der sving rundt, vil jeg sige. Og her skal det bare trædes, men man er også sådan ved at være træt efter dagen og sådan noget værd. Kommer et par gode chikaner her, som man lige skal huske. Kommer, bum. Og så kommer vi ud i en åben sektion her, hvor du skal trædes lidt mere. Træd. Få noget bredt her. Kommer ind igen. Og så kommer vi bare direkte ud på grusvejen her igen, hvor der bare skal trædes igennem igen. Bundsektionen her er lidt sådan pedally, fordi du skal træde her bare for at holde fart igennem. Så kommer vi ned på, der var også Østrigs mesterskab i XC den weekend, og det er faktisk den bane, vi er inde på her nu. Der kørte de dagen før. Så kommer sådan lidt nedad, og så skal man bare venstre sving, og så sprint opad. Og hvis der kommer en mere af dem her, så man skal ikke bruge al energien, for der kommer en til. Rup. Der. Og så sprint opad. Jeg begynder lidt at grave lidt dybt, synes jeg. Jeg kommer ned i den her session, som også er en del af XC-sporet. Det er faktisk ret cool. Det publikum er der. Synes jeg egentlig, jeg får kørt ret smooth. Det der, det var faktisk min bedste stage, synes jeg. Jeg synes, jeg kørte det bedst. Og fik den presset, og kan se ham gutten deroppe foran, faktisk. Som jeg troede var en hurtig gut. Men jeg har hentet noget på ham. Så jeg er tæt på ham, og vi har de sidste par græssving her. Jeg kan se, han er lige dernede. Og de her græssving er altså super fede. Super, super fede. Og man kan bare pushe dem mere og mere. Og så lige de sidste par sving her, der får den virkelig. Rap, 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 rap. Og vi kommer i mål. Jeg får en femteplads på det her stage. Og jeg ender altså på en sjetteplads overall i Østrig. Til de østrigske mesterskaber. Det er jeg altså ret glad for. En gut fra Danmark, der kan komme til Østrig. Og så blive sekser. Nu se, min stage resultat der hedder 7'er, 5'er, 5'er, 6'er, 6'er, 5'er. Så meget consistent i grunden. Det var kun på det første stage, hvor jeg ikke var så god. Se, på det sidste stage her, der var jeg kun 11 sekunder efter nummer 1 på et 4,5 minutter stage. Og på stage 4, der har jeg altså kun været 5-6 sekunder efter os. Så jeg synes, jeg har kørt den meget godt, og ham i min kategori, der blev nummer 1, det er en gut, der kører også for Scott, der hedder Mathias Stønik. Og til Dreiland & Duo, der var han altså hele 6 minutter foran mig over en times løb. Her kører vi 20 minutters løb, og jeg er et minut præcis efter ham. Hvilket vil sige, hvis jeg altså havde holdt den der pace til Dreiland & Duo, så havde jeg altså fået en top 10 eller top sådan 15 eller noget i den stil, hvis jeg havde holdt den til bare at være 3 minutter efter, i stedet for de her 6 minutter, jeg endte med at være efter. Så jeg vil sige, jeg er glad for det resultat faktisk. Jeg er virkelig, virkelig glad for det. Det er virkelig godt faktisk at være så tæt på ham. Støvning der, for han er altså en hurtig gut. Og hvis jeg kan være så tæt på ham der, så burde jeg også kunne være det til andre løb. Til Dreiland, der gik det bare galt. Så ja, rigtig godt løb. Virkelig glad for det. Fede stages. Lærte en masse Østrig at kende. Kendt mange af de hurtige foran, så det var fedt. Men ja, jeg er glad for det her løb. Det var virkelig fedt. Så ja, hygge jer derude. Ha' det godt.